Hvad er AI? AI er i virkeligheden kunstig intelligens, men hvad er så kunstig intelligens? Det har fyldt rigtig meget de sidste mange måneder i hele samfundet, både i Danmark og i resten af verden. Med ChatGPT og de andre nyheder og services, der er kommet, er forbrugerne blevet koblet tættere på den virkelighed, som AI repræsenterer. Men hvad er så AI? Tilbage til starten. Det er ikke magi. Det er jo virkeligheden, som når mennesker de forsøger at lære noget nyt. Forestil dig, at man er barn, og man går rundt og stiller spørgsmål til sin mor og far og til sine venner i børnehaven, og langsomt får man svar, og efterhånden som man får svar, bliver man bedre og bedre til at til sidst selv kunne gætte svarene uden at stille spørgsmålet. På mange måder kan man sammenligne det med det, der hedder machine learning, altså at maskiner stiller spørgsmål, i det her tilfælde gennem data og algoritmer, og får flere og flere svar, og i takt med at svarene bliver stillet og givet, bliver man klogere og klogere, fuldstændig som mennesker. Hvis man sidder i et PMO, også kendt som et projektkontor, så kunne man måske stille sig selv spørgsmålet, hvad kan vi bruge AI til lige nu? Og eksempler på noget, man kan bruge i dag, også noget, vi tilbyder som virksomhed, det er rent faktisk, at projektlederne eksempelvis kan skabe en hel projektplan med en VBS-struktur med milepæle og faser baseret på en eller anden standard, eller som overholder en eller anden kendt checkliste, som FDA-standarden i USA, eller ISO-certificeringer og andet. En anden ting er sådan noget som at få skabt en liste af risici, kendte risici, som er forbundet med den type projekt, man er ved at gennemføre. Det kan også blive populeret af kunstig intelligens i dag. Og det kan man selvfølgelig tænke videre og videre og videre. Og i sidste ende, så bliver vi jo aldrig klogere AI-mæssigt heller ikke, end at vi også måske skal spille vores egne data ind. Og der er der nogen, der måske tænker, hvordan kan jeg få AI til at kigge på mine data, uden at mine data bliver delt med hele verden? Men det er der løsninger på allerede i dag også. Så det vil sige, at det er muligt at tage alle ens egne erfaringer og data, koblet sammen med hele verdens litteratur, doktorafhandlinger og andet, lægge de to sammen, og så få den her powerassistent til simpelthen at hjælpe en med at blive en bedre projektleder. Hvordan kommer AI så til at påvirke os på den lidt længere bane? Og jeg tror, at der er sådan to mindsets, vi skal tage hul på i samfundet, før det for alvor kommer til at tage fart det her. Og det kommer til at ske. Det ene det er for eksempel, at vi ser nogle steder, at skolerne simpelthen forbyder brugen af AI for eleverne. Og jeg husker også, dengang jeg var lidt yngre, jeg ikke måtte bruge en regnmaskine. Og i dag der bruger jeg regnmaskinen til alt, og det gør eleverne også i skolen. Så det tror jeg er en ting, vi skal komme ud over. Den anden ting det er også, at man skal huske, at AI også har en intelligens, der rent faktisk kan se, om noget er skabt af AI. Så hvis man forestiller sig en situation, hvor for eksempel en opgave maks må bestå af 30% AI, så er det allerede i dag muligt at screene for det, inden opgaven bliver afleveret. Det er den ene ting. Den anden ting, og måske mest vigtige, er, at vi skal stoppe med at se på AI som det sidste, vi kommer til at gøre i en virksomhed. Jeg ser flere og flere, der siger, at det er for avanceret at tale om AI lige nu. Vi skal lige starte fra Adam og Eva, men sandheden er, at det er helt omvendt. Adam og Eva er AI på nuværende tidspunkt. Det er der, hvor du som uerfaren person kan blive gjort rigtig klog på meget, meget kort tid og langt hurtigere opnå en seniorposition og dermed bedre datakvalitet end ved ikke at bruge AI. Så AI er starten, det er ikke slutningen. I og med, at vi allerede har arbejdet intenst med AI her i projektet, så har vi allerede nu nogle erfaringer, som er interessante. Og hvis jeg skulle dele en af dem, som jeg synes er allermest interessant, så er det nok, at man skal ikke se det her chatbot eller ChatGPT som noget, hvor man stiller et spørgsmål perfekt, og så får det perfekte svar. Kunsten er at stille en række spørgsmål, og primært startende med meget bred definition med nogle generiske spørgsmål, som så senere hen bliver mere og mere specifik, altså en sekvens af spørgsmål. Og hvis man gør det på den rigtige måde, og det skal man øve sig i, så får man også et markant bedre svar og output i den anden ende.